Et jam-telt ved siden af, hvor det bliver styret sådan, af nogen, sådan, så det ikke bliver konstant et band, der jammer, men det bliver sådan skiftet lidt ud løbende. Og så har vi talt om at kombinere med, med et bål, eller sådan noget, på en plads, på en åben plads inde i byen. Og det skal være en vinkel af 2 plader, så det bliver et lille værelse nærmest, hvor folk kan lave graffiti på. Folk, der har lyst til at komme ud med noget kunstnerisk, og de gør det lovligt. Og der skal også stå nogle sofaer, som skal blive malet, og det må gerne være åbningen til de her steder, så folk ser det. Så kommer en masse folk og maler sofaer og laver graffiti, og så er det startskud til, at man kan begynde at sidde der og hænge ud. Og så må der være nogle vandpiber gerne, og der kan også hænge hængekøje, så det kan komme sammen i.